du nu har investeret i den formentlig bedste spraytandpistol på markedet, så er det også formentlig i din interesse at vedligeholde den ordentligt, så den bliver ved med at give et flot resultat. Efter cirka hver eller anden behandling, eller i hvert fald efter en dag med spraytand, så bør du lige fylde varmt vand i koppen, skrue koppen på igen, og så spraye ind i et håndklæde for eksempel, indtil det er fuldstændig ren støv, der kommer ud af den. Men med jævne mellemrum, måske en gang om ugen eller hver anden uge, minimum hver anden uge, så skal du skælde pistolen fuldstændig ad, ligesom jeg vil vise dig i den her video. Det sikrer, at den specielt gode forstøvning, som du opnår med den pistol her, at du kan blive ved med at opnå den, og du kan blive ved med at lave de her super flotte tandingresultater på din kunde.